Yes. Upload det sidste video. Jeg er træt og føler mig syg og så. Klokken er 1:30. Så det var ikke meningen, jeg skulle optage nu. Jeg har bare spist noget brød. Jeg kom til at glemme, og det skulle være i fryseren. De to skulle være i fryseren der. Så lad os bare lave noget leverpostej. Så er vi lige ved at vaske kniv op. Så vi skal se stemmen. Så jeg gider ikke mere det, men jeg kan ikke få op til at blive færdig, kunne vi se. Så det vil jeg nu, jeg vil spise det her, så kan jeg gå og se igen. Så jeg har følt mig syg i mange uger, jeg går over min hus og sådan. Jeg tror, jeg har lungebetændelse eller andet. Det var mange, der var. Så jeg har sådan en frisk bak der på steg. Mit gamle morgenkøb. Der er i fryseren også. Men jeg skal nok lige på fredag kommer min YouTube-penge. Jeg skal nok lige handle lidt ind til julen, men ikke slik og chips og sådan noget. Mere bare se cola, jeg mangler. Så skal jeg ikke have noget på min vægt. Jeg har også spist to poser chips, går min vægt går op hele tiden. Så det var ikke meningen, jeg ville optage det her. Så nu går vi så bare lige med. Så det er så underholdningen på min YouTube-kanal. Så jeg laver sådan noget her. Det er det eneste, der sker. Det er at spise et eller andet. Lad os smide den her ud. Så er den tom. Så på de tømme inden juli, tøm den her. Så den ikke skal stå helt julen og stå og lukke. Men altså, jeg har jo stadig ikke flere hundrede kilo til. Så nu har jeg tænkt på, hvad man skal smide ud næste gang.